så vil vi spare det i kroner og øre. Hvis det var sådan, vi lavede solfangeranlæg yderligere og sat på, så vil vi komme længere hen. Det kniver altså med at få noget forretning i det. Varmepumpen er forrentet her i huset. I løbet af 2,8 år, så har vi fået det investeret kapital. Nej. Wow, der var du nær rundt på næsen, du. Wow. Så får vi 3,2 kilowatt ud af det. Så derfor kan vi konkurrere ud. Men ellers gruppen her, det er sådan set sammensætning af 7 forskellige zoologiske haver. Og den gamle han vi havde, han er død sidste vinter. Og han fik lige en streng blodkarl i hjernen, så han løb lige ned i midten, så var han død. Og vi havde en han tidligere i Tornæk, og han døde for 7 år siden, og der gik han i noget vand. Så vi har ikke nogen avlshand i og for sig til den nuværende. Om vi skal have det igen, så skal vi også have nogle nye hunder på et tidspunkt. Vi har en idé om, at vi skal ombygge, så vi skal lave helt nyt. Så skal vi... Var det din skyld? Hvad? Du satte i gang i dem, hva'? Det er bare kvindfolk. Så vil jeg ikke sige det. Prøv at se, den tror der. Så har den noget. Ja. Hvad lavede den, Greta? Hvad lavede den? Så den gik hen og trøstede den. Så var det det. Ja, så var det der kom en løvne, der var hen og kaldte den der. Den var ked af det. Hvad skal den der, Bob? Ja, det er nu gang i, tror jeg. Den har fingre på fødderne. Jeg har gang i et eller andet, den her. Hvis der svinde. Du er stadigvæk ked af det, Peter. Nå.